Jamen, jeg har oplevet en gudstjeneste på en helt anden måde, end jeg plejer. Det der kirke-gud-værk der, det er sådan på en eller anden måde lidt fjernt, fordi man kan ikke rigtig forstå det, man kan ikke rigtig tage sig ind i det. Men sådan en messe her, der, hvor man får det helt fortalt og forklaret på en helt anden måde, det virker på en helt anden måde, og det er utroligt godt og vigtigt. Det var helt fantastisk, altså både sang og bøn og noget at tænke over. Meget mere musik og alle de der meget højtidelige prædikener og sådan noget, dem har vi lavet om, så de kommer til at passe til de unge. Det er skræddersyet til de unge, det vi laver. Det kan meget nemt blive meget højtidligt og på et sprog, som kun teologer de forstår, men især den her prædiken, synes jeg, blev meget sådan livagtig, og alle mennesker kan sætte sig ind i det. Fyr den helt af, og så også og lande igen og give tid til stilhed. For at folkekirken den skal overleve, så skal man til at lave lidt strukturændringer. Så det, jeg synes, at den her gudstjeneste, den er lidt vejen frem til det. Det, at der er så meget sang i kirken, både gospel og lovsang og rock, det er helt vildt fedt. Jeg tror, hvis man lavede noget andet og var lidt mere med og havde dem mere med sådan noget her, så tror jeg, det ville blive en anden kirke. Nogle gange så er det rart med stilhed, men der mangler helt klart også noget, hvor der bare er gang i det. I sådan en søndag formiddag i kirken, det er måske ikke lige det allermest interessant, hvis man har været længe op. Jeg synes, fest og kirke hænger fantastisk godt sammen. Der er masser at fejre i kirken og at være kristen. Det har været rigtig inspirerende. Det har været oh happy day. Det rører ved en inden i en, synes jeg. På sådan en åndelig måde, ja.